Hola og velkommen til Unisport WebTV, hvor jeg i dag skal se på ham der. Det er Joma Fit 100 Lights, og det er spaniernes bud på en topstøvle, der både har fokus på fit og lav vægt. Og de lover også, at man får en sindssygt god komfort i den her støvle, kombineret med en letvægtsoplevelse. Spørgsmålet er så, om Joma kan holde, hvad de lover. Det finder vi ud af i dag, hvor støvlen her får snørebåndene i testmaskinen, og jeg anmelder Fit 100 Lights. Sæt i gang. Selve navnet Fit 100 Lights, det lover ligesom om en anden form for fantastisk fit i den her støvle. Og den har da også fået sin læs direkte fra Fit 100 fra Joma i kænguruleder, der har fået rigtig, rigtig meget ros for at have et super godt fit og en rigtig god komfort. Selve læsen i den her støvle, den er da også rigtig lækker, og som udgangspunkt, der sidder den også rimelig godt på foden, hvis du vel og mærke får den rigtige størrelse. For Fit 100 Lite her er nemlig en ret lang fodboldstøvle. Og derfor der er det i mine øjne rigtig, rigtig vigtigt, at du går i hvert fald en halvt, måske endda et helt nummer ned i den her støvle for at få det bedste fit. Nu hedder støvlen her jo Fit 100 og ikke Comfort 100. Og skulle den hedde noget med Comfort, så ville jeg nok måske mere kalde den Comfort 30, altså Comfort 30. Fordi overdelen på den her støvle, den er lavet af et syntetisk materiale, som er forholdsvis tykt, og som I kan se, ikke særlig smidigt. Og det gør altså også, at det ikke sætter sig videre godt til foden. Faktisk så minder det her materiale mig ret meget om det, du fandt på midterfoden af en additive i skind fra den her generation. Og hvis man lige kigger lidt tættere på støvlerne sat op mod hinanden, så minder selve konstruktionen faktisk utrolig meget om additive, både med den måde, der er overgang fra midterfod til snude, men også med syningerne på snuden. Og her kan man sige, at hvis Joma har siddet og lavet sig inspirere, så at sige, af additivens design, så kunne de i det mindste godt lige have taget og undersøgt det mere, end at sige, okay, det her tykke materiale, det er der på midterfoden, lad os lave det hele vejen ned. Dreng, I har bare lige glemt, at der rent faktisk er noget blødere lædermateriale på snuden. Det kunne man godt lige have undersøgt. Komforten, den gør altså ikke sig selv nogen tjenester. Det skal dog nævnes, at hælen, den er faktisk tilgivelig. Der kommer ikke nogen vabler ud af den, og den sidder relativt godt på foden. Og så har Joma installeret en lille pude med memory foam i pløsen, som også trækker det hele en lille smule op. Men jeg har ikke så mange positive ting at sige om komforten. Den reddes en lille smule af fittet, men husk nu at gå et nummer ned, ellers så er den helt umulig at have mere at gøre. Så er der en ørn på. Men altså, are you kidding me? En ørn? En ørn? Og så er den limegrøn på en rød og blå støvle. Hvad har de tænkt på? Altså, der er altså nogen, der har drukket for meget sangria her. Det er utroligt. Utroligt. Fit 100 Lights, den er udstyret med 14 knopper, og det er en blanding af runde knopper og de her aflange blades. Og de er sat i verden for to ting, nemlig at give dig mere stabilitet og give dig nogle bedre vendinger. Jeg må også bare kaste håndklædet i ringen og sige, at i modsætning til komforten, så fungerer det her knopsystem rigtig, rigtig godt. De runde knopper især, de tager rigtig fint fast i banen, og så de her små riller, der er på det nederste af knopperne. Det gør altså også, at dine vendinger de bliver rigtig, rigtig lækre og mere gnidningsfri, så du ikke skal bruge så mange kræfter på det. Samtidig så er der også de her to aflange knopper under midterfoden. Og det gør, at især både når du skal accelerere, men også når du er i topfart, jamen, så får du rigtig godt udnyttet dine kræfter. Og der er egentlig en fin speed gemt i det her knopsystem.
Stabiliteten den er også rigtig lækker, og det tager komforten et lille nyk i vejret, og redder på den måde en lille smule overdelen. Det er meget godt. Sålen den er også lavet på en lidt speciel måde. Den har nemlig hele fire af de her torsionsbarer, der skal sørge for, at der kommer en optimal kraftoverførsel fra snuden af støvlen og hele vejen om til hælen. Det er lidt samme koncept, som man ser på en T90 Laser 4 fra Nike. Og det gør altså, at du får sådan en rigtig lækker, responsiv følelse og en fornemmelse af at kunne komme lidt hurtigt ud af starthullerne med Fit 100 Lite. Alt i alt, der er knopsystemet altså rigtig, rigtig godt og i den grad en topstøvle værdigt. Så det er bare at smide en tommelfinger i vejret for det arbejde, Joma har lavet her. Det er i den grad godkendt. 2, 1, med hensyn til touchet, så er de her støvler ikke i den skarpe ende af skalaen. Det er hverken særlig præcist, og det er heller ikke videre elegant. Og der er måske noget af det, du forbinder med en støvle, der har fit i navnet, nemlig at du får et relativt elegant touch på bolden. Men fordi materialet er så tykt, så det er altså ikke tilfældet. Og Fit 100 Lite kommer til at virke en lille smule kluntet, desværre i boldomgangen. Når vi snakker sparringegenskaber, så har støvlen jo, qua den her lidt asymmetriske snøring, faktisk en relativt stor og plan sparkeflade. Og fordi den også har en lille smule af en spids og lav snude, så kan du faktisk få et relativt godt, rent træf på bolden, samtidig med, at du kan komme fint ind under den. Og det lyder jo egentlig meget godt. Men igen, så kommer det her overdelsmateriale lidt og ødelægger det sjove igen for støvlen. For i kraft af, at det er lidt tykt, der synes jeg også, at man mister følelsen af præcision. Og det gør også, at støvlen igen kommer til at virke en lille smule kluntet. Desværre. Og de her to ting, det med touchet og med sparkegenskaberne, gjorde faktisk, at da jeg testede støvlen, der var jeg ikke lige så ivrig efter at få bolden, fordi jeg ikke følte mig helt sikker på dem. Og så er noget af det sjove ved at spille fodbold jo lidt væk. Ja. Nej. Fit 100 Lite. Det er normer. Hey! Fit 100, den hedder jo også Light. Og det gjorde også, at jeg fik forventninger op om en støvle, der rent faktisk var ret let. Men den vejer 243 gram i størrelse 42,5. Og havde vi nu været tilbage i år 2000, så havde det været en ganske acceptabel lav vægt. Men nu skriver vi altså 2012, og det er bare ikke helt nok til at kunne kalde en støvle let i dag. Desværre. Den boks, den kan den ligesom heller ikke tække af. Når vi nu skal fælde den dømmende hammer over Fit 100 Lite, så må jeg konstatere, at det faktisk er en støvle, der undrer mig rigtig, rigtig meget. Det virker lidt til, at Joma de har brugt rigtig meget tid på at designe den her lækre sål og knopsystemet, og så har de tænkt, det er godt, vi kigger på overdelen manana i morgen. Så ser vi, hvad der sker. Og så har de holdt en alt for lang siesta. Blevet presset og fundet på et eller andet skrabbe. Det jeg bare kan konstatere, det er, at støvlen her, den er ganske udmærket, når det kommer til fit. Men Joma, hvis det her, det er jeres topmodel, så må jeg ryste på hovedet. For den her overdel,
den holder ikke, og den ødelægger alt for meget for støvlen. Omkring designet, så kan det godt være, at spanierne de er lidt vilde med deres farver osv. Men jeg må ærligt indrømme, at jeg synes, den er pisse grim. Jeg mener, en ørn. Come on. Den her, den skal jeg ikke spille igen. Nogensinde. Så er det sagt. Det her, det var umiddelbart min mening om Fit 100 Lights. Men hvad sidder du derude og tænker? Det må du meget gerne skrive i boksen lige hernede under billedet. Så fat dit tastatur og få fat en glimrende kommentar til støvlen, som er blevet farvet af bordet. Det her, det var alt, hvad jeg havde til dig for i dag. Men du må have det godt, til vi ses lige her i Unisport Web TV næste gang. Hej så længe. Oh!